Nu kommer 4C, som er den færdige rytme. Når du kan den, så er du bare super sej. Den ser sådan her ud. Din højre hånd holder du lidt lukket, så man ikke rigtig kan høre den. Men du laver den samme som den foregående. Så højre hånd på højre hofte, men uden der kommer nogen lyd. En lille smule lyd kan der godt komme. Men venstre hånd laver en masse lyd. Ka, bum, ka, bum, ka, bum, ka, bum. Nu viser jeg lige op på mit hoved her, ikke? Jeg slår ikke hårdt, så gør det ondt. 1, 2, 3, 4. Ka, bum, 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 ka, bum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og nu ud på gulvet. Nu skal du se her. Vi tager den lige. Sådan i nogenlunde i det tempo, du skal kunne den til sidst. Så vi tæller for 1, 2, 3 og 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Okay. Så jeg viser lige igen her, at du bruger den højre hånd næsten uden at lave lyd. Og venstre hånd rammer her. Og højre hånd rammer, for hver gang fødderne rammer jorden. Nu prøver vi lige kun med højre hånd her. Godt. Højre plus venstre hånd ser sådan her. Tak skal du have. Den skal du også kunne.